Hvad så, mand? Skal du se her, hvordan man laver virkelig... Ja. Det her, det er jo mere fransk inspireret, fordi det med hvidløg jo... Det er jo ikke så meget med det der italienske, som du bruger. Nå ja. Kan du godt lide sådan noget med hvidløg? Ja, det smager meget godt sådan. Nå, er du ikke sådan helt vild med det måske? Nej, den kommer til at stikke langt væk. Nå ja. Kommer til at låne sig, så var det spændt affølge eller sådan noget. Nå, siger du det? Ja. Nå. Nå, nej, det er jo ikke min. Især dagen efter. Nå. Ja, det er jo ikke min erfaring. Nå, så renser det jo simpelthen det hele tarmsystemet. Ja. Ja. Sprøjter det ud. Nu er vi altså lige ved at lave mad, ikke også? Nej, okay. Det skal nok lige... Moderere dine udtryk, ikke også? Ja. Ja. Nå, men hvad er det for et fag, du har der i på VUC, som, hvad hedder det der fag med? Og det med, ja, til det der, ja. Film og TV. Nå, film og TV. Så er vi nede på blandt andet Leishøj-projekt og havnen også, og bare på banen og filme med. Ja. Jeg skulle bare finde et eller andet, som jeg har lyst til. Det er sådan bare individuelt. Ja. I gør det ikke sammen. I laver ikke en film, for eksempel. Jo, det har de godt nok gjort. Men, jeg kom ind på et tidspunkt, hvor jeg skulle til at slutte. Ja. Så. Nå, nu ringer du sgu igen. Det var ikke så godt. Jo. Skal du ind og spille lidt på din keyboard? Nej. Ja, det vil du. Det kunne være. Sgu det. Sagtens kommer jeg lige af det. Ja, det er nærheden af gymnasiet og handelsskolen. Bare den kører så. Så hvis det... Kom herover, hvor vi kom herover. Det vil jeg så. Ja. Bare kom nu, min mand. Sådan. Skulle du ikke have den, mens den var varm, den pizza der? Hvad siger du? Skulle du ikke have den, mens den var varm, den pizza der? Det er lige meget, som sagt. Bare for den, så. Det er det også næsten. Ja. For dig, ja. Ja. Hoho. Så. Det gør man aldrig af kameraet. Pause. Bare tryk på den røde her igen her. Så. De knapper her. Sidde foran. Ja.